Og det vil være tid til at få prøvet mine nye wobbler, som jeg har gået og sysselt med i et stykke tid. Som vi vil se lige om lidt, så fungerer den efter hensigten, og den leverer med nogle rigtig fine fisk. Shit, den giver godt, den her. Ja, heller ikke. Det er faktisk rimelig klar. Jeg har taget til yderkysten med min gode kammerat Anders, for at se om vi kan finde lidt ørred. Der er masser af strøm og en lille fin bølge på, lidt svæv i vandet, og fisken er inde på pladsen. Ej, jeg har en allerede. Åh, shit. Den er godkendt, den der. Det er en plads, jeg kender rigtig godt, som jeg fisker hvert år. Ja. Allerede i anden kast er der en fin fisk på 58, der tager wobbleren ret hårdt. Ja. Ej, det er den nye, jeg lige har malet. Det er crazy. Så. Ja, Sønderjyde er tilbage, jo. Hvad? Ja, det er det ikke. Ja, det er en fin fisk. Ikke så meget pis. Ikke så meget pis, ikke? Nej. Ja, det tager den flot. Anden kast, eller? Var det anden kast? Eller? Ja. Jeg har lyst til at sige, at det smelter med arealer. Lige prøv at se. Ja, det sætter du de 60 i hvert fald. Ja. Fedt, mand. Sådan. Oh my god. Skal du lige se den her, Anders? Ja. Nej, søde venner. Jeg skal lige zoome lidt ud. Det skal en lille tyk sammen. Det er jo fedt nok. Første to sinder var jo godt langt. Ja. Ved du hvad, det er en 60, det der? Ja. Det er det. Ja. Den er fandme flot. Og ABL'er, den ligger det. Ja. Det spiller. Hold kæft, mand, hvor fedt. Fedt, mand. Det er i orden, det er det. Nå, nu må du vist gå foran. Høj. Nej, det kan lige af. Anders! Den stod igen igen. Det er rigtigt. Ikke særlig mange kast senere er der igen bud efter wobbleren. Endnu en fisk i samme kaliber som sidst. Er det fin den her? Har du også? Er den god? Den er altså fin. Ja.
B-model RVL her. Går det satan hjemme fint allerede. Det er første fisketur med den. Så er det fint den her. Nej. Fik du den ind, eller hvad? Den her, den er samme størrelse som den anden. Sådan 58 eller sådan noget. Jo. Nej, ikke sådan rigtigt. Der har været enormt mange fisk på den her tur allerede, og jeg har klippet de fleste væk af småfisk lige i omkring målet. Men jeg har taget et par stykker og valgt ud, og så har jeg selvfølgelig de største fisk med. Gevinst. Okay, sætter sig i fiolinerne her. Stærk fisk. Lidt over målet, tror jeg. Sommerfiskerne lidt i gang igen. Den næste fisk er en utrolig stærk fisk på 67, som hugger 2 gange. Første gang, der slipper den lige med skrækken. Anden gang, der inhalerer den fuldstændig. Det er en god en, den her. Jeg ved ikke, hvor godt den er kroget, fordi den tog den er 2 gange. Jeg vil gerne lige have den herovre. Fuck! Det er en kæmpe. Den var helt fri af vandet der. Det er helt sikkert. Øj, den er stor. Fuck.
Sidste 60, tror jeg. Kom så. Fuck, den basser, man. Oh, shit. Ah, shit. Den basser. Oj. Den her er crazy fisk, mand. Det skal vi gøre den her. Shit. Jeg kunne ikke stå for den til sidst. Ah, hvor fedt. Så er der ikke så meget mere for den her gang. Jeg siger i hvert fald tak for, at I kiggede med, og håber, I kigger ind en anden gang på min kanal. Nummer 8 eller noget andet mærke. Nå, der er heller ikke nogen kæmpe. Tak.